I den første serie skiprogrammer fortalte jeg om mit hemmelige favoritsted. Et lille område med kun 3 stolelifte, fantastisk sne og suveræne off-pist-muligheder. Jeg tør ikke fortælle, hvad det hed, for de få mennesker, der kendte det, lovede mig bank, hvis jeg gjorde det. Nu er der gået en del år, det er blevet forår, der er bygget en masse lejligheder, folk har fundet frem til det, så derfor tør jeg godt i dag fortælle navnet. Det hedder Saint-Foy, og det ligger lige nærheden af Val d'Isère, og det er stadigvæk et besøg værd. I need the money.